dem der hænger helt bagover, står på vandski på deres hest, ikke? Ja. Og hesten, den er, du ved, koderne er presset helt i bund på forbenene, og ryggen er lav, og halsen op, og bag lodder og alt muligt. Det starter alt sammen af den bevægelse. Hvorimod, hvis du sidder lige over din hest og bevæger dig i en salsa-rytme, så kan du være der neutral, fordi det vi jo grundlæggende gerne vil, det er at se hesten, eller at bede hesten om at lave alle de der lækre øvelser sammen med os, som de laver ude på folden. Og grundlaget for det er jo, at vi kan blive næsten usynlige på ryggen af dem. Hvis ikke vi kan være usynlige, hvis vi ødelægger deres ynde og deres bevægelighed ved at sidde og gøre sådan her, så kan vi jo ikke gøre os håb om, at det kan blive yndefuldt og balanceret. Vi er jo nødt til at blive væk på ryggen af dem, for at det kan blive godt. For de kan jo godt. Det så vi jo i går med diverse buk og stejl og hop og caprioler og hvad har vi. Og der skal man bare formå at sidde der og ikke forstyrre. Men det vi jo gerne vil er at kunne bede om det, når vi ønsker det. Den samlede trav, eller den fremadgående trav, eller galopandspringet, eller hvad det nu er. Så vi er nødt til at lære dem, at det er det, vi beder om, men så skal vi blive usynlige.